Jeg skal lige ned til dig. Ja, ja. Hvad skete der? Jeg fløj ud over en bjerg, og så landede jeg bare i en dræ. Den gik ud af en hurtig vej ned til dig, og så ramte jeg bare ned i en dræ. Selvfølgelig. Hvor fuck er du nu henne? Jeg er henne ved Madrasso. Jeg har lige haft en waypoint til dig, nu er du ikke der. Jamen, det er bare lige ned ad vejen. Bare lige her. Er du gået ind ved ham? Gået ind ved hvem? Du... For... Hvordan fanden er du kommet helt derover nu? Jeg er bare nede ad vejen. Jeg kraftede med... Kunne lige have en waypoint på dig, og så kører jeg ud over bjerget for at køre ned til dig, og så er du ikke der længere, så er du modsat vej. Sorry. Oh, wow, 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 wow. Har du købt en motorcykel, eller hvad? Nej. Nå, nå. Kom det med mig. Det må du selv bestemme. Det er bare fordi, der er sådan en glitch herinde. Nej, så holder der kraftedt med en limousine i vejen. Jeg skulle lige passe, jeg får politiet på mig, når jeg vil flytte den. Nej, det gør jeg ikke. Nej, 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 du skal ikke tage den! Du kan godt huske den, ikke? Det er den her garage, du skal køre op af. Virker det? Ja, ja, jeg har gjort det mange gange med Joachim. Åh, du er fed. Det virkede ikke, eller hvad? Prøv at gøre det. Jeg kan ikke finde ud af det. Nej, men altså, når jeg gør det med Joachim, så når jeg gør det med Joachim. Når jeg gør det her, så, virker det... Så virker det 2 ud af 10 gange. Men man skal style lidt, hvordan er det shift? Sådan der! Fløj bare hen i hækken. Ej, det kan man gøre bedre. Skal jeg style lidt, Kasper? Er det shift, man styler på? Control. Ikke så meget. Hallo, tag mig den der knald der. Så lander du bare lige på den. Bare hør næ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 n
så bare ind i porten, det er det. Man skal vende sig til de controls her. Ja, det skal man godt nok. Det kan jeg ikke, det her. Bare gør du det. Prøv lige igen. Skal jeg dig til at sige go? 3, 2, 1, go! Go! Ah, okay. Det virker det så heller ikke. Hvad fanden laver han? Sådan. Prøver vi lige her. Jo! Det virker sgu! Jeg landede op på taget herhenne. Godt, Steffen. Jeg tror, du skal lande sådan lidt skru. Eller ramme sådan lidt skru på. Hvad fanden? Hvordan er den holder? Hvordan fanden er den holder den her? Han er ikke... Au! Med hovedet ned i blomsterbedet. Ej! Nå, okay. Sådan lidt skru. Så skal du ramme sådan cirka her, hvor jeg står nu. Ja. Jeg har den lige om lidt. Ja, ja. Close one. Another player is the beast. Du-du-dum, dum-dum. Au, baglæns salto ned i jorden. Åh, helvede, det er svært. Ja, ja. Det er det. Jeg tror også bare, det er rent held for mig, at jeg har gjort det to gange. What? Åh, dit. Dit. Nej. Nej, man. Det kan jeg fandme ikke, man. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal ramme. Hvorfor kravler han op ad porten? Tag den med mig. Hvordan fanden gjorde du det? Hov. Står jeg oppe over tag. Hvad fanden var det? Hey! Hey, hey, hey. Hvordan gjorde du det? Det var næsten op på taget, men det ved jeg ikke. Jeg mistede kontrollen, så. Prøv du at gøre det igen, jeg kan ikke. Så det er, kan jeg ikke sætte mig foran? Sådan der. Og du skal også lige tænke på, at der er noget vægt bagpå. Njom, njom, njom. Njom, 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 njom. Hvad mener du med det? Lad mig bare måde ned i jorden. Kom nu. Nå da. Det er sjovt, at jeg sætter dem op bagi. Som der er godt med Joachim. Nå, Steffen. Nej, mand. Det virker ikke mere nu. De har lige fikset den. Nej, mand.
Din mand, han laver alt muligt stunts, når han ryger af den. Jeg har kuglet min farpilot på nu. Nu bruger jeg space til at stoppe. Nice. Det er bare fremad. Nin. Hey, motorcykel, slap af! Nå, hej. Wow. Du blev skudt over i væggen. What? Sætter mig bare på den, mens den står vandret. Nå, sæt dig. Du blev skudt over i væggen med mig. Hvorfor står jeg oppe af garagen? Hallo? Hvor har han svært ved at sætte sig op, når W altid er inde? Det virker ikke mere, det her lort. You are crazy, wild animal. Hvad sagde han? Fandango? Det er mig, der hang han fast foran motorcyklen. Er han bange nu? Jeg tror, han har slået sig. Oh, lige ind i knæet. Take that, you son of a bitch. Oh. Så er det os, der slår os. Sådan der. Take that. Er han ikke færdig? Jo, det tror jeg. Okay, der er en, der starter et heist. Har du fået det invitation også? Mhm. Fra LLO. Ja, skal vi tage den? Ja. Nu. Yes. Another one bites the dust. Another one bites the dust. Men så ikke laveste level derinde. Nej. Fuck dig, kurva, man. Low level. Banker du også på? Ja. Åh, nå. Hvad er det for en heist, det her? Det er da ikke en af de nye, er det? Måske kurva. Nej. Ej, pilot, please. Nå, jeg tror, det er en af de nye heist. Det tror jeg ikke, det er. Nej. No, mi pilo. Normie. This no file. Yes, is. Jeg kan ikke huske, hvad man skal i den her. I boost. Good. Good, good, good. Very good. Fit, man. Spag. Så er det så ham, der gør det der nu, er det ikke? Jo. Skal jeg bare være en bodyguard, eller hvad? Hvad er du? Jeg er en buyer. Nå, skal vi begge to være lookout? Nej, det er både south og, south og north. Skal vi være... Nej, vi skal vi bare trykke play, eller hvad? Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jeg trykker play. Ja, jeg trykker også bare play. Det er ikke en gæld om, hvad jeg har gang i. Nej, det gør jeg heller ikke. Jeg kan ikke huske den her... Åh, din motorcykel. Ja, jeg har valgt den. Go to the meeting point. Jeg tror ikke, vi skal det samme sted hen, Kasper. What? Jeg skal den her vej i hvert fald. Jeg skal den her vej i hvert fald. Også den her vej? Ja, den her vej. Står der også go to the meeting point? Ja. Og nå, så skal vi alle sammen derhen. Ja. Ja. Vi skal bare ikke lige køre ind i hinanden, Kasper. Jo, det skal vi. Nå, ja, den her, den tror jeg sgu da godt, jeg kan huske alligevel. Det her, hvor vi skal herind, så skal vi op. Og så skal vi skyde motherfuckers her. Ja, det kan jeg godt huske, tror jeg, den her. Perfekt. Wait for your crew to get in position. Er det dem, der skal deroppe egentlig? Det tror jeg, det er. Har du skud, Kasper? Nej. Nej. Nej, Kasper. Jeg kan ikke, hvad jeg laver. Nej, jeg skal ikke ind i bilen. Hvordan dukker du dig? Wait for the context. Det er control. Men vil han ikke gemme sig bag biler? Nej, Q, undskyld. Du må ikke skyde, når de kommer herind, Kasper. Okay. Det er dem her, vi skal snakke med, tror jeg. De er sort, da. Nej, du skal ikke skyde dem. Det gør jeg. Bang, bang, bang! Åh, god røv, der. Jeg tror bare, hun er gammel, Kasper. Det er lige meget. Røv er en røv. Ja, det er rigtigt. Jeg kan i hvert fald huske, at jeg har spillet den her for. Hvor kan man grimme om det?
at dig selv, du snakker om? Nej. Nå, det er min kuffert. Oh. Nej, han døde! Ja, han gjorde. Nej, der kommer mange. Det er FIB, vi skal skyde, eller hvad? Ja. De kommer fra alle sider, Kasper. Tager du dem bagfra, så tager jeg dem forfra. Oi. De kommer derhen fra os. Jeg har ikke skud til så mange. Nej, jeg forstår det godt. Det har jeg heller ikke. Så må jeg tage deres våben. Ja, gør det. Hvor fanden skyder de fra? Derfra. Stop nu. Ej, der kommer flere, Kasper. Nej. Jeg er død lige om lidt. Jeg tror snart, de er færdige. Der er en tilbage, eller to. Der er kun to. Eller hvad? Nej, der kommer flere nu. Vi skal lige over til deres våben. Ja. Vi skal bare køre, Kasper. Vi skal bare køre. Kommer du her hen til mig? Hvor er du? Her. Sådan. Skyd dem. Oh shit, der var... Nej! Stefan! Jamen, jeg kørte ind i et fucking hegn. Jeg dør! Jamen, det gjorde jeg også. Nej! Hvorfor kan den ikke køre igennem et hegn? Det er hegn, det er allerede smadret, mand. Nu har vi 0 team lives. Ja, det er lige meget. Jeg skal bare have fundet en vehicle. Og der er selvfølgelig ikke nogen. Hvis du finder en vehicle, så kom hen til mig. Det gør jeg ikke, for jeg bliver skudt på. Jamen, det gør jeg jo. Hop nu, for fanden, din taberspiller. Ej, jeg skal have en vehicle. Der. Find en vehicle. Vi tager jer den der, hvis vi kan nå det. Kør! I starter lige med at vores team life som det første. Jamen, for helvede, mand. Prøv at se, hegn, det er halvt smadret, og så kører jeg ind. Rammer lige der, hvor hjørnet af hans bedste er. Dyk, og så holder vi bare stille. Dang it, mand. Jamen, det er så typisk. Jeg tror, vi har klaret det. Ja, eller hvad? Mission failed. Nej, passed. Passed? Nej, vi har gjort det. Okay. Åh, jeg fik bronze. Yeah, 20.000, Kasper. Åh, det gør jeg lige i lommen.